Hvad så der, mand? For at starte den her lortekanal, nu har jeg fået sådan en case her, Christian der. Skud til Christian der. Nu vil jeg købe sådan en key, eller fuck det der. Lortet virker ikke først, skal installe min computer til fucking anden. Jeg fucking fatter også, så jeg køber kun én. Og det får noget godt. I can feel it. Oh baby, a triple! Oh yeah! Det er det bedste skin efter Sandstorm, helt klart. Meget lortet værd. Det er fucking godt. 100p. Det er så god. Det er så god. Det var slet ikke det var lort skin. Okay. Ja. Godt. Så får jeg bare lige fortælle lidt her. Så vil jeg lave lortevideoer. På min lortekanal. På der lortested, der hedder YouTube. Så det bliver fedt nok. Så ja. Sygt nok. Så finder jeg noget andet latterligt at snakke om på et tidspunkt. Så slukker jeg lortet.